Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og velkommen til endnu en video. Jeg tænker dagens vlog bliver en what I eat in a day, for det, jeg føler det er lang tid siden jeg har lavet sådan en. Så var det ikke bare en god idé? Jo, Katrine! Jeg er glad for at kunne lide det, venner. Jeg har spist 3 mandler indtil videre, mens jeg stod og gjorde min morgenkaffe, eller den kaffe jeg skal have med i skole klar. Så ja, det er det jeg har fået. 3 mandler. Og nu skal jeg i skole. Jeg møder heldigvis først kl. 9 i dag, hvilket er rigtig fint, fordi jeg kom meget sent i seng i går. Men ja, nu vil jeg tage bussen og redigere as per usual. Så vi ses. Kaffe latte. Ikke. Halv havremælk, halv kaffe. Ja, halv havre, halv kaffe. Vi forsøger at overleve biokemi part 2. Ja, part 2. Amira overlever ved trøfler, men jeg har faktisk ikke lyst til trøfler. Jeg ved ikke, om jeg vil blive syg, eller hvad det er. Er du med derom? Nå, venner, jeg har fået fri fra skole. Klokken er, det kan jeg fortælle jer, den er 11:51. Vi fik fri lidt før tid, og jeg skulle have fri kl. 12. Så det har været en dejlig kort dag. Nu skal jeg hjem, og så skal jeg lige have noget mad, tror jeg. Og eventuelt lige filme en video, og så skal jeg ned og træne, og så skal jeg til noget, så skal jeg hjem til Anna i Farum igen, som jeg også var for et par uger siden, og lave noget vejledning i forbindelse med et eksamensprojekt. Så venner, en hel busstur uden jeg faldt i søvn. Er det lige fedt, eller er det fedt? Hvad sker der for mit hår her? Ja, jeg ved det heller ikke. Nu skal jeg hjem og have noget mad. Så tror jeg lige, jeg sætter mig ned og optager en video, mens jeg lige fordøjer, og så skal jeg ned og træne. Okay, så jeg har sådan en madkasse med bulgur, som min søde familie, jeg bor ved, har lavet. Det er noget bulgur og noget oksekød og noget majs, og så har jeg selv blandet, jeg tror, 3 stykker kyllingepålæg op i, som jeg sidder og spiser her. Venner, jeg fik spist. Jeg har fået sat en video til uploadning, og nu vil jeg lige hurtigt filme en video omkring fitnessudtryk og sådan noget, det betyder. Så jeg skal lige have sat alle mine softboxes op, og så kører vi. Jeg fik filmet videoen. Jeg fik skiftet til træningstøj, og nu er jeg på vej op i fitness. Jeg tager Rødovre Centrum i dag, tror jeg, bare sådan for at variere lidt i det hele, altså. Ja. Så ja, det er det, der skal lige nu, og så må vi se, hvor tiden fører os hen. Ikke? Peeps, vi er done med træning, og jeg fik sådan en af Fitness World's egen protein shakes efter, og så havde faktisk forholdsvis gode macros. Jeg tror, det var 25 protein, 13 kulhydrater, så kan jeg ikke lige huske fedt, men det var 160 kalorier, det var ikke særlig meget, så, og den var virkelig god faktisk for laktosefri. Jeg er fan, så jeg lige skal trykke på knappen, hvis jeg vil overveje.
Som I nok har gættet, så er jeg hjemme nu og skal tage min post-workout-grød, inden jeg skal ud til Farum til noget eksamensprojekt. Så nu skal jeg lige spise det her først, og måske lige kigge på nogle lækker. Så venner, jeg fik spist, ordnet lidt YouTube, lige kigget på lidt eksamensaløg, og nu skal jeg mod Farum. Det tager mig en lille time, fordi Farum ligger lidt langt ude. Sorry, Anna, men det gør det. Hun flytter også snart, men ja. Så næste stop er eksamensgruppe, anden kostvejledning i vores case. Ja, jeg skal sådan lidt skynde mig lidt, fordi jeg troede, jeg havde god tid, men det havde jeg ikke. Ja, det har jeg jo nok alligevel ikke, altså vi kender mig. Men ja, nu skal jeg i hvert fald nå en bus. Nå venner, vi er blevet færdige med vores eksamensvejledningshalløj for i dag. Og jeg er på vej hjem. Jeg har lige 20 minutter her på Buddinge station, der skal jeg til at gå. Klokken er 9:30 eller sådan noget, vi har skyde på. Så yes, yes. Det er det, der sker lige nu. Jeg er sådan lidt småsulten. Faktisk. Det kunne jeg lige skal ikke sætte en lille, bare for at få tiden til at gå. Pepsi Max bliver min lifesaver. Jeg har sådan cirka en time til herhjemme, tror jeg. Nu skal jeg lige finde ud af, nogle busser jeg skal tage. Jeg er ikke helt sikker. I don't know. Det var også Buddinge station. Det var her, jeg får vild sidst. Men nu tror jeg sådan nogenlunde, jeg ved, hvor busserne er. Uden at være sikker. Altså, hvis den her video er oppe, så ved jeg det jo godt, kan man sige. Så. Ja. Wish me luck. Nu bliver jeg drikke min Max. Jeg tror måske, jeg har fundet en bus, der kan føre mig sådan nogenlunde hjem. Ikke helt sikker. Jeg har taget min computer med, så jeg kunne sidde og redigere, hvis det var. Fordi jeg tror faktisk først, den kører om 10-12 minutter eller sådan noget. Men ja, det er det, der er status lige nu. Jeg er stadig bussen og skal hjem her og have noget at spise. Jeg er sindssygt oppustet og har ondt i maven. Jeg tror faktisk, det er fordi, jeg ikke sådan har fået nok mad eller sådan har været sulten længe. Jeg fik jo allerede aftensmad der klokken lidt over 5, og nu klokken lidt over 10. Og nu når jeg tænker over det, så har jeg egentlig ikke fået sådan mega meget at spise i dag, så det kan godt have været med det at gøre. Så jeg skal i hvert fald lige hjem og have en dejlig, dejlig snack. Jeg skal også træne i morgen som noget af det første, eller som det første i dagen, på dagen faktisk, fordi jeg skal møde sent. Så det er også vigtigt, at jeg lige har lidt, kroppen kan arbejde med, når jeg skal træne på tom mave. Ikke, nu skal jeg lige hjem. Ja. Godt. Så jeg er kommet hjem, og jeg har fået lavet mig sådan en lille skålskyr med Fun One saftevand i ananasmag, som jeg vil spise sammen med sådan en Oh My Cookies protein bar fra Bodylab. Ja, det vil jeg gøre nu, hvis jeg lige redigerer videoen færdig. Jeg fik lige lyst til en bolle med smør, så jeg sidder og kører en af min mors hjemmebagte proteinboller ned. Ja, og så skal jeg også i seng bagefter, for klokken vil være 11. Nå, venner, jeg har fået renset mit ansigt, jeg har fået børstet tænder og bla bla bla, og nu vil jeg smutte i seng, så jeg kan være frisk til træning i morgen. Så tak fordi I så med. Giv videoen et like, hvis I godt kunne lide den. Husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej.